noget, jeg kan hjælpe med? Det er der i hvert fald, fordi jeg var herinde i går og købte en seng, og den var bare møgdyr, og jeg har fået simpelthen så ondt i ryggen, jeg næsten ikke kan stå oprejst i dag. Så det er det værste lort, jeg nogensinde har købt. Nå, men det er da ked af at høre. Skal vi ikke se, om vi kan finde en løsning på det? Har du bomben med? Keder med lorter for, at jeg har bomben med den er lige her. Jeg synes godt nok, at det er en mega dårlig rådgivning, man får inde i den her butik her. Og det er selvfølgelig ikke meningen, at man skal få en dårlig oplevelse, når man handler hos os. Jeg er sikker på, at hun har gjort sit bedste for at kunne hjælpe dig så godt som muligt. Ja, men jeg kaster jo ligesom ikke penge efter lort, vel? Nej, det skal man selvfølgelig heller ikke. Vi har modeller opstillet, så man har mulighed for at prøve den, inden man køber den. De der modeller, de er jo ligesom ligget helt flade, så du kan rigtig mærke, om den er hård eller blød. Du kunne ikke være interesseret i at prøve en af vores andre modeller så? Nej, det tror jeg godt nok ikke lige, jeg kunne tænke mig, men pengene retur, det kunne egentlig være thumbs up. Det kan du desværre ikke, men beløbet, som du gav for sengen, kan du få retur. Ja, det vil jeg meget gerne. Okay, det gør vi så. Ja, værsgo, her har du en check, så du kan bare gå ind og indløse. Tak, og så kan jeg lige fortælle dig, at jeg har tænkt at stå på en trailer herude foran, så hvor skal vi lige læse den af her? Det skal vi nok til at se. Du må have en rigtig god dag. Tak.